Så er det dag 5 i denne her historiske valgkamp, og jeg har taget det her med, det her billede, fordi på mange måder er det billedet på, hvor vild en forandring verden er igennem. Det er selvfølgelig billedet af Poul Nyrup Rasmussen ved 1995. Han cykler, de fleste kan huske cykelhjelmen, fordi den var for lille, og den sidder meget højt på hovedet, og billedet blev ligesom ikonisk på en eller anden måde i forhold til en dansk statsminister, der ikke rigtig var så tjekket. Men det man måske glemmer, det er, at billedet blev taget i forbindelse med en cykeldemonstration mod franske atomprøvesprængninger i 1995. I 1995 ville daværende franske præsident Jacques Chirac genoptage de franske atomprøvesprængninger. Atomprøvesprængninger, som havde været i gang siden 1960, da Frankrig første gang testede deres eget atomvåbenprogram. Og hvis man ligesom vil have et billede på, hvor vildt verden har forandret sig, så kan man jo tage billedet her af Poul Nyrup Rasmussen med sin cykelhjelm på i 1995, og så spole frem til de billeder, vi så i går af statsminister, hun hedder så ikke Poul Nyrup Rasmussen, statsminister Mette Frederiksen, der står også som socialdemokratisk statsminister, og nu annoncerer, at Danmark er indtrådt i et samarbejde med Frankrig om atomar afskrækkelse af Rusland. Der er virkelig sket meget geopolitisk i Europa de seneste 30 år, men sandelig også det seneste år. Nu er vi i en situation, altså midt i en dansk folketingsvalgkamp, hvor lederne af 3 forskellige partier, som egentlig konkurrerer mod hinanden i den her valgkamp, Venstre, Socialdemokratiet og Moderaterne, de træder sammen på et fælles presmøde for at annoncere hvad? For at annoncere, at Danmark nu tilslutter sig et fransk atomar beredskab, et fransk atomar afskrækkelsesprogram. Og hvad betyder det konkret? Det betyder, at Danmark er en del af den atomparaply, som Frankrig tilbyder forskellige lande i Europa, et samarbejde, de tilbyder Europa. Frankrig og præsident Macron har talt om strategisk autonomi fra USA længe. Det er værd også at huske, at da Frankrig helt tilbage i 1945 iværksætter deres eget atomvåbenprogram, der er det for at stå selvstændigt. Og Frankrig i en periode træder også ud af NATO under de Gaulle, simpelthen i protest mod USA's dominans. Så Frankrig har i alle årene siden 2. verdenskrig haft en anden position, end vi har i Danmark og Storbritannien har haft i forhold til USA. De har hele tiden haft en mistillid til, om man nu kunne regne med amerikanerne. Og så står vi så her i dag, hvor Frankrig altså nu træder frem på scenen og siger, vi vil gerne tilbyde den atomafskrækkelse, som amerikanerne altså har stået for. Hvad det kommer til at betyde ned ad vejen, det bliver meget, meget interessant at se. Betyder det, at der skal være franske atomvåben stationeret i Danmark? Vi har talt om at allerede nu om, at F-35, det er Troels Lund Poulsen, F-35-flyene, som vi har købt, de skal gøres klar til at kunne bære atomvåben. Der er rigtig mange spørgsmål i det her. Det knytter sig alt sammen til geopolitik, og så falder det oven i en valgkamp. Og man kan sige, det er jo også det, der gør det historiske tider. Jeg har talt om fra begyndelsen, at det her det bliver et geopolitisk valg, det første geopolitiske folketingsvalg i moderne Danmarks historie. Og det skal jeg da love for også er tilfældet. For noget af det, vi også kommer til at diskutere her, det er, hvad er det for en pris, Danmark skal betale? Når vi har ligget under det amerikanske atomparaply siden afslutningen på 2. verdenskrig, så er det jo også kommet med, kan man sige, en loyalitet over for amerikanerne. Amerikanerne har forventet, at vi bakkede op om deres forskellige politiske dagsordner. Spørgsmålet, det geopolitiske spørgsmål bliver nu, hvad er det for nogle politiske dagsordner, Frankrig gerne vil have vores opbakning til? For selvom det her det er en generøs gerning, givetvis fra præsident Macron og fra Frankrig, så skal vi også huske, at når Frankrig gør det her, så er det også af geopolitiske overvejelser. Så er det nationale egne interesser, som Frankrig og den franske præsident gerne vil varetage. Så vi er kommet meget langt fra cykelhjelmen og Poul Nyrup Rasmussen til Mette Frederiksen, der i dag nu står og siger ja til franske atomvåben. Vanvittigt spændende. Vi ses igen i morgen.